Boys, vi skal ind i Lasse Vestergaards chat nu. What's up, man? Lasse Vestergaard. Nu skal du kraftedme høre. Ja, det er rigtigt. Jeg ødelagde Lasse Vestergaard live foran 1000 mennesker. Egentlig skulle det have været et collab mellem mig og Drenge TV, men det blev så meget mere. For jeg blev rent faktisk lidt meget ødelagt på det her collab. Går med rate på 926. What the f***? Men jeg shit. Så lad mig være honest med jer. Please subscribe. Jeg prøver stadig som selvstændig YouTuber at følge med både her, men også i mit gymnasie i 2G, hvor der er ret mange afleveringer. Og det er måske ret hårdt halvdel af tiden. Så hvis I vil støtte mig, så vil gå ned og ramme den der subscribe-button. Der kommer til at ske så meget på den her kanal hele vejen frem til jul, så det kunne være fucking fedt, hvis I subscribede. At subscribe, det er gratis. Jeg kan altid unsubscribe senere. Så er der ikke så meget andet at sige end enjoy! Fucking hell, så er det jo fucking nu, mand. Jeg skal lige have mit WeShop theme klar. Spørgsmålet er, skal jeg fucking ringe til ham? Eller skal jeg fucking lave den der intro selv? Let's go. Fuck, nu ringer vi til. Boy! Hvad så? Hvad så? Er vi fucking klar, mand? Ja. Hvor meget streamer du af gangen af spørgsmålet? Altså, det længste, jeg har lavet en 7-timer stream, den normale er så omkring 2 til 3-4 timer. Hvornår laver et subathon? Jeg tror ikke, vi kommer til. Boys! Velkommen til den her random stream. I dag så skal vi spille nogle Fortnite Customs. Mig og Birk, vi har ikke spillet i det, som svarer til en måned. Det her, det kommer til at blive fucked up. Lad mig bare sige det sådan. Så ja, lad os køre det her. Jeg starter vel bare et duo et eller andet. Ja, lad os gøre det. Skal du ikke være paraliter? Jo, det skal jeg. Ja, jeg har gjort det. Det er fint, det er ordnet. Okay, du er allerede på 22 viewers. Og hvad ligger jeg på? Jeg ligger på 2. Ja, det er jo same. Har du nogensinde kastet op over, hvor mange mennesker, der ser med? Ja, altså, sjovt nok har jeg ikke gjort det på stream, men jeg var til LAN party fra ikke så lang tid siden, hvor jeg kastede op. Ja, det var det, altså, jeg tror, det første stream, hvor jeg fik, altså, jeg tror, det var min... Jeg drak mig ret fuld til vinter i juleøl. Det var den første store stream, hvor jeg holdt af mig selv. Vi gik ind og ramte 50 viewers på et tidspunkt. Da vi gjorde det, sekundet vi ramte det, og vi var færdige med stream, der gik jeg ind, og der kastede jeg om 24, det tror jeg kastede op. Fuck, mand. Det var kraftedeme sindssygt. Vi er online på Twitch, Drenge TV, her den 23. i 7. klokken 7 med et Snow the Man, og vi laver en custom game. Nej. Der har jeg min første subscription af aften. Birk, hvad er det værste bandeord, du kender? Det kommer jeg ikke til at sige på... Jeg er allerede ved at dø. Det kommer jeg ikke til at sige på streamen nok. Altså, du kan beep din mikrofon ud, så må du godt bruge det på mig. Han død. Jeg skum. Jeg fik ham. Jeg kaster bare granater. Men for helvede, det er det fucking mærkeligt, mand. Det er mere stressende nu, fordi der er folk på os jo. Alle folk ved jo, hvor vi er. Jeg har os. Hvad var fuck? Hjælp. Kom nu. Ja! Så er det lige pludselig dig, der carrier mig. Jeg kan godt lide den måde, jeg bare ikke vidste, hvor det der. Jeg spammede bare. Vi skal lige huske, vi kan ikke bruge den bedste Fortnite-strategi her, hvor bushcamping. Nej, alle ved jo, hvor vi er. Der er nogen, der kommer. Han gør det 100% bare for at stream snipe, jo. Ja, det gør de fleste nok. What did I say? Yes. Nej, Pis. Skal vi spectate, hvis Jonas Vinge går forbi? Vil I så give ham en burger? Ja, vi vil give ham en burger, selvfølgelig. Jeg vil lave en juicy, fed, smashed patty til ham. Nå, nu Birk. Jeg har nogle spørgsmål til dig. Hvad er det mærkeligste, du nogensinde har hørt i dit liv? Altså noget kom ud af en mund. Hvad er det mærkeligste, du nogensinde har hørt? Jeg kan ikke huske det, faktisk. Det er jo svært at huske sådan noget der, men Jeg tror, det mærkeligste, jeg nogensinde er kommet ud af min mund. Jeg sagde sådan her, efter min kæreste, hun havde haft sin første menstruation i meget lang tid. Jeg ved ikke engang, om jeg tør at sige det. Altså, skal jeg fra Discord? Mute mig fra stream. Jeg sagde sådan her. Ja, Alba, hun gik hjem, så og så fordi, ja, en Ja. Har du sådan, at du tænker før du snakker? Kan jeg få alle dine viewers til at gå ind og subscribe til min YouTube-kanal? Det bedste i Birks chat for et VIP af mig. Og må jeg lige prøve at se den sådan her hånden? Ja, selvfølgelig. Tak for den, vi ses. Og så kom Søndergaard og raidede Drenge TV's Twitch-kanal. Fuck! Søndergaard med rate på 926.
Tak, sønder. What the fuck? Altså, hallo. Den her mand puller ind tusindvis af viewers på et collab, imens jeg har 3 viewers. Altså, what the fuck? Og de 3 viewers, det var selvfølgelig Drenge-TV's far, deres moderator, og så min ven Jakob. Skud ud til Jakob, by the way. Han er kraftet min chat. Jeg vil sgu da også skære den ned på din super. Snød! Ja, tak for det, sønder. For helvede. Jeg døde. Birk. Nej! Helvede, mand. Lykke med Ray. Tak for det. Tusind tak for det, sønder. Der er jeg allerede fået et Jeg har lige fået en besked fra min frisør. Nå, er det Valorant-tid? Ja, jeg er med på det. Jeg har sgu ikke prøvet det før. Nå, men det er sjovt. Ja, det bliver skide sjovt. Hvor mange er vi oppe på? 1000 lige nu. Sejt. Hvor er det? Ja, det er sgu da ned og dø af zonen inden over for 1000 folk. Ja, right. Det er også røv fucking nederen at lave collab med kun 3 viewers på Twitch. Så skal vi endelig ind og spille Valorant. Min første gang nogensinde i spillet. Og fuck, det er flikket spil. Altså ærligt talt, det er fucking shit. Nå, let's go play. Jeg tror ikke, altså skal man spille en tutorial igennem? Ja, den der tutorial, den her. Failer du tutorial? Det ved jeg ikke. Sådan der. Jeg skal derover. Jeg kan ikke finde ud af at ramme en bot. Altså ærligt talt, jeg var lort. Men nu skal jeg spille mod Birk. Jeg ved hvordan det gik. Kom, du er her. Jeg er lidt sådan... Alright guys, I'm gonna take off. What the fuck, man? Hvad fuck er det her? I Hvad skal jeg købe? Boys, hvad skal jeg? Jeg tror, den har jeg set. Den er sindssygt. Tak for de 150 bits. Benji igen. my name I don't know. Hvor meget skal jeg? Tak for de 200. Op. Jeg fik et chok. Nej. Yes. Nej! Jeg er en sniper. Du skal donere 100 kroner for at se den. Altså, hallo! Birk kan bare sidde i sin stol og kigge ind i sin skærm og tjene fucking kassen, imens at jeg skal vise min tær live på stream for kun 100 kroner. Det er kraftedeme cheap, det jeg kalder det. Hvis jeg skal vise min tær, så skal jeg kraftedeme penge. Og så lige pludselig, så kom Lasse Vestergaard frem. For sag. Hvis I vil. Slå mig i Widowmaker headshot only. Ej, Lasse Vestergaard i YouTube. Det kan jeg altså ikke. Ja, Lasse Vestergaard i chatten, eller? Ja, det... Lasse med hatten! Hvorfor har du ikke responderet tilbage til vores collab? Jeg har ventet i 6 måneder, mand! Hvor fuck er du henne? Nej, bror, lytterligt. Han addede mig på Discord for 6 måneder siden, mand. Og han har ikke svaret tilbage. Er det ikke? Nej, han har! Jeg tror ikke, du kan klare Lasse i Widowmaker headshot. Er du sindssyg? Jeg har eneste, jeg har grindet i løbet af det her tid. Det er fucking ord. Og lige nu, hvis begge skal flække til Widowmaker. Lasse, jeg er med på det. Jeg kan adde dig til callet. Lasse, jeg accepterer kun, hvis du accepterer vores collab. Lasse Vestergaard, jeg har ventet i 6 måneder siden, hvor jeg callede dig ud på, at jeg fucking gerne vil spille med dig. Du har ikke svaret tilbage med en dato endnu. Hej mate, pisse travlt den her uge. Okay Lasse, min plan var at lave en charity stream for en velgørenhed i løbet af december. Er du klar på noget, skal jeg igen til den 12. Altså, det er så embarrassing. Jeg know shit, hvis du spammer ham. Jeg har ikke spammet ham. Og så bliver det endelig tid til at møde face to face Lasse Vestergaard. Okay boys, vi skal ind i Lasse Vestergaards chat nu. Jeg vil have I alle sammen spiller så sure som overhovedet muligt. What's up to the man? Lasse Vestergaard. Lasse Vestergaard. Nu skal du kraftedme høre her, mand. Jeg har ventet i 7 måneder på at lave collab med dig. Og så laver du collab med Drenge-TV før. Prøv at jeg var ødelagt. Et snowman, han ville nok have lavet det, hvis det var i december, fordi der ville det være sne. Jeg vil prove for dig nu, at jeg kan ødelægge dig en Widowmaker 1 run. Og jeg vil prove, at jeg kan ødelægge dig 10-0. Prøv, vi kan tage en opvarmningsrunde, men efter det, altså det er lige før jeg gerne vil sige, at du får 100 kroner på MobilePay, hvis du kan slå mig. Så sikker jeg. Det eneste, jeg vil sikre, det er vores kollaps. Prøv at, men du går også den anden vej rundt. Jeg skal have 100 kroner, hvis du tager. Et snowman, han bliver bare uvenner med alle. Jeg bliver uvenner. Jeg bliver sgu da ikke uvenner. Jeg bliver sgu da bare ked af det. Han er en presset mand. Altså først må han ikke være med på Jørgen Bjørns podcast. Ja, præcis. Ja, jeg læser nærmest ikke min chat, mand, fordi jeg er så fokuseret på det her, mand. Det er hele min hjerne, jeg bruger på det her. Og det er no joke. Men kan ikke engang gå ind, din career profile, den er private. Jeg kan ikke engang gå ind og se, hvad rank du er. Nej, fordi jeg tør ikke at vise, hvad for et rank er. Widowmaker, Overwatch, 1v1. Yeah, right. Fuck, det er det, mener det. Altså, holy fucking shit. Okay, nu skal der koncentreres, for nu skal der virkelig smadres. Du er ikke... Du holder dig væk. Vi ved begge to, sidst da vi spillede, der var jeg bedre end dig. Nej, jeg har heller ikke spillet i 20 år, så jeg skulle sige, hvis der er noget som helst tidspunkt, hvor I skal slå mig, så er det altså nu, fordi jeg har på alt andet op på ham.
jeg kommer til at så dårlig er, mand. Jeg tror ikke, jeg har lavet en... Jeg har knap nok lavet Ja, dø! Jeg var shit. på Valøen, så... Ej, jeg Hvad er det, jeg spiller med? Sådan en billedgrin. Ja, så... Men det der, men jeg har sagt det pænt, det der med, du ved, bare at kunne tryne folk i online-spil, det var udenlandeligt på sådan en rigtig lasse at kende. Ham, der ikke svarer på privatbeskeder og dræber en i Overwatch. svarer du ikke privatbeskeder. Det mener Snow jo, at jeg ikke gør. Nej, det kan du. Du har ikke svaret mig i 5 måneder. Spillet koster. Altså, It's Not The Man, streamer du lige nu? Ja, det gør jeg i hvert fald. Og jeg bliver trynet. Er Lasse med? Jeg er død. Så er det vel en collab. Ja, så er det vel en collab nu. Det, jeg mener... Prøv at problemet er, at jeg skal jo kigge på 2 mennesker på en gang. Det er fedt, at jeg skal kun kigge på en. Det kan jeg ikke engang finde ud af. Det kan jeg ikke engang finde ud af. Og så kom min kæreste. En kæmpe Lasse Vestergaard fan, by the way. Hej Alba, du kan sige hej til Lasse Vestergaard, hvis du har lyst til det. Hej Lasse Vestergaard. Hej Alba. Hej Alba. Ja, her, kom så. Oh my god. Hallo. Er det Lasse Ja, Vestergaard? det er Lasse Vestergaard. Oh my god. Altså, hvad vil have confirmation? Altså, Skal jeg synge Lasse Vestergaard? Ja. sæt dig i stolen, så kan du sige hej til chatten og den slags. Hello. Så kan du få lov til at spille Overwatch med dem. Ej, det kan jeg. De siger, du er bedre end mig. Jeg vil gerne spille Mario Kart. Det har vi ikke. Mario Kart, det kunne have været fedt. Ej. Det kunne have været nice. Godt vel. Det vil jeg gerne. Okay. Jeg har spillet det mange gange. Vil du ikke lige aftale med min kæreste, at den collab, jeg skal lave med ham, det er, at vi 3, vi spiller Mario Kart. Jo! Spørg ham, om han kan slå os 2. Okay. Så kan du slå mig og Lasse i Mario Kart? Jeg har ikke Nintendo Switch Online. Nå, det har, han har ikke Nintendo Switch Jeg har ikke Switch Online. Men det... allerede i land. Han tør Det kunne være en collab-idé, Lasse Vestergaard. Eller Minecraft. Ja, det kunne være være sjovt. Eller Sims. Nej, ikke Sims. Nej. Det har jeg ikke spillet i millioner år. Og jeg er stadig i chok. Hej Alba, det er Jakob. Prøv at se, det er Jakob i chatten. Jakob! Hej Jakob. Jeg ved ikke, hvad fuck der skete for det her lort, mand. Altså, vi var jo totalt tysk team i det. Med slow på stream. Fuck, det var kedeligt, mand. Altså, holy Hvad så, hvad taler I om? Det var ikke engang meningen, at jeg skulle ind på stream. Så bare ind på TikTok, at der var et double live. Så var jeg sådan, nå okay. Og så sådan, nå, Snowman, og ham kender jeg. Så skriver jeg lige i chatten. Jeg tror ikke. Og Snowman, det er ham, der ignorerer hele tiden. Ja, og så var fanden løs i Laksegade. Og siden da, så er det bare gået downhill. Jeg har godt set det, da du også har skrevet på Instagram. Hvorfor skriver du ikke ind på Discord, når det er, vi... Fordi, at der står, du er inaktiv. Til din serie, man laver 1 krone om til 1000 kroner. Ja, du gjorde det på 3 uger på efterskolen. Det her, det gjorde du på 5 minutter, fordi du slog dig til det. Du ser rent faktisk min video, du liker dem ikke bare kun. Prøv at det er jeg stolt af. Og hvis I liker, kan I se hvad jeg gjorde der? Altså holy shit. Så kollaber jeg med Lasse Vestergaard den 30. september på Twitch. Perfekt, let's go. Og så ved jeg ikke, hvad der skete resten af livestreamen. Altså mig og Birk, vi købte Golfit, og så spillede vi det, og så skete der en hel masse lort. Jeg har simpelthen fået den bedste idé. Ranker random mikrofoner i halsen. Det er Troldefar, der har givet mig idéen. Det er kraftedeme en sindssyg idé, mand. Og så er det blevet tid til at logge af den her stream. Og by the way, den varede 4 fucking timer. Ej, nu er jeg for sulten. Nu gider jeg ikke mere. Vi skal have fundet en, vi skal rate. Skal vi begge rate? Ja, vi rater den sammen, det synes jeg. Ej, vil du give den til Akke? Akke, han er live lige nu, og han laver 24 stream. Prøv at han bliver så glad. Ja, det kan være faktisk godt. Akke, han er en god dreng. Giv den sammen. Ja. Vi ses på Grindlandet. Det har været en fornøjelse. Vi ses måske en anden gang, når du bare kommer lige pludselig. Så er vi klar til at gøre det? Få noget hype i Arkes chat. Lad os få noget fucking hype. Vi skal skrive vi skal smadre dem med raid fra It's Not The Man. Er I klar? 3, 2, 1, let's go.